Alle har det hyggeligt ude i solskinnet. Ja, fandt du den? Nej, hvad du heldig. Er du heldig? Ja. Hvem skal nu have den? Ja. Hvem skal nu have den? Er den sød, Felix? Ja, er den sød? Ja, det er godt lige forhold. Ja, den skal have noget bank.
my god. Det klæber sig virkelig fast. Virkelig fast. Man kan godt se, at de er glade for dig. Nu ser du sådan til mine bukser. Den anden lige have en tur her, så den ikke føler sig snydt. I vil gerne op til dig begge to. Kom. Ja.